Det kan censureres lidt derefter. Hvis nu vi har sådan en gut der har sat sig lidt på bunden, og vi skal lave et mastetræk på ham, så er det sådan set ganske enkelt. Men vi skal lige være enige om, hvor vi trækker hen. Fordi vi har et spilerfald, som sidder heroppe i sådan en blok, der kan dreje med hele vejen rundt. Ja, 180 grader i hvert fald godt. Det er sådan set der, vi skal trække. Hvis vi trækker heroppe i storsejlsfaldet, så går det op igennem en skive her, og så under det beslag der. Så kan vi komme til at trække over sådan en skarp kant. Plus, at hvis det er vejerfald, så kan vi komme til at trække det ud over kanten på skiven, og så går det i klem imellem masten og skiven. Og det er noget lort, for at sige det rent ud. Så derfor altid spilerfaldet, hvis der forefindes sådan lidt. Det her det er så en topriggemodel. Havde det nu været en brøkdelsrig, så havde forstaget gået herop til. Og lige sådan undervandreren, de har kun gået dertil. Så sidder spilerfaldet hernede, og så er det der, vi trækker. Hvis vi begynder at trække herop i en brøkdelsrig, så mister han 2 meter af masten. Mindst. Og det går stærkt. Så har jeg lavet sådan en lille træktøj her. Så prøver vi lige at hænge den på her, så den kan blive hængende der. Og så kan man se en god lang line. Der skal næsten ingenting til, før den bare lige så stille ligger sig ned. Men nu kan man så komme i en anden situation med sådan en. På det her igen. Nu gør jeg lige sådan her. Hvis nu han har lagt sig sådan der, rigtig godt og grundigt på grund. Og derovre på den side, der er der ikke ret langt ind til land. Og der er 1 meter vand ud til 15-20 meter før. Så kan vi ikke rigtig komme til at trække i masten. Og hvis vi skal trække ham den vej over her i masten, så skal vi nærmest løfte båden oven nu og vende først. Der bliver noget bræk på den mast. Så det vil jeg ikke være helt tryg ved at gøre. Så har vi en anden mulighed. Så har vi så heldig, vi har flere liner ombord på fri. Så tager vi vand i, hvis vi nu kan begynde på det her. Sådan. Så tager vi lige en hernede også. Så laver vi sådan en hanefodstræk. Så kan man trække den op over. Bum. Så er han over. Og når man så har ham derovre, så kan man jo lige så godt fortsætte med at trække ham, indtil man har fået ham fri, trukket ud på dybere vand. Så er der ingen grund til at begynde at række om til at lave mastetræk. Det kan selvfølgelig godt være, at man vil det alligevel, men det er så op til den enkelte. Hvis der var nogen, der så den der findsæler, der var på en uge, du kan ikke huske, hvad station uge at trække den fri. Den der helt inde på stranden, hvor de havde forsøgt 3 gange. Det var der, de fik den ud på. Ja, det fungerer fantastisk godt det her. Der skal ikke så meget til, for at den lige vipper lidt op. Er det med vilje, den agterfortøjning, den er på modsatte side? Eller var det bare lige der, hvor der var? Den skal over på den modsatte side. Hvis vi nu sætter den over på, så trækker vi den bare med. Så trækker du sådan set. Det træk du laver der, der trækker du sådan set kølen med herover af. Der skal trækkes rigtig meget hårdt, før du kan få den løfte. Du skal sidde på den modsatte side af. Kan man ikke lige så godt lave det der som næsten trækker? Jo, helt bestemt. Helt bestemt. Men nogle gange er det nemt lige at smide en strop i masten, hvis man siger, det er ikke så slemt. Hvis det ikke har et spilerfald, så kan man lave den der. Så kan du lave den her, ja. Og den virker ganske udmærket. Mange gange er det faktisk nok, at man tager hen i bagenden på klampen der, så trækker på tværs. Men det er så faren, at den svinger rundt. Nu når han ligger sådan der, så kan man jo også sige, jamen, vi lægger ham lige herover igen. Det er sådan set meget nemmere at lige tage ham i stævnen, så trække ham rundt. Men den køl her nu, det er en forholdsvis lang køl.
Men der bliver et kolossalt bræk på den køl. Hvis den nu har boret sig op til en halv meter ned i sandet, så vi begynder at trække. Og de nye sejlbåde, de har fandme en kort køl. Den kan man altså godt udsætte for noget belastning dernede. Så jeg vil foretrække. Er det en fordel at spørge manden, om man er en langkølet båd, eller det er en kortkølet? Det er jo en fordel, der ikke det. Jo, Der er sgu mange, der ikke ved det. der er mange, der ikke ved det. Ja, Ja, det er der sejler. ja. Nej, det gør de jo lige. Der er mange ting, de bør vide jo. Der er mange af de nye sejlere, der er kommet, de aner ikke, om det er en langkøl eller en finkølet båd. Altså de rigtig gamle både, der er mange af dem der langkøl. Ja, så er det også gammelt. Ja. Ja, gamle, altså 80 eller sådan noget. Jo. Der laver man stadigvæk langkøl både. Men Niels, hvis ikke der er speed og fald, er der så alligevel mulighed for at lave mastetræk? Så må man jo tage storsejlsfalde. Nej. Men det er bestemt ikke optimalt. Så laver man en anden model jo. Det, altså, så vil jeg helt sikkert gå herned og trække herned. Og kan man ikke med det, jamen... Fuglerfald eller generfald. Det er det stærkeste gods, du har ved næsten.